Lille Bertha, hun er kommet med herud og egentlig bare lige er med ude på gårdspladsen her til aften. Vi har lige gået og revet og faret og ordnet lidt og sådan noget. Hun har en lang snor på, kan I se. Den snor, den går hele vejen op, og så sidder den faktisk fast heroppe. Så hun ikke render nogen steder hen. Det hun ikke ved, det er, at Nilo også er ude. Og Nilo er en stor bulldog jo. De fleste af jer kender ham højst sandsynligt. Men ham kommer hun jo til at møde. Og normalt så vil jeg jo sige til jer, at jeres hund, den så skal komme hen til jeres venstre ben, og så skal den sidde der. Du ved, men det har hun jo ikke lært endnu, fordi hun har ikke lært de seks basale øvelser, og hun har ikke virkelig fået hende jo i går. Så lad os nu se, hvad det er, hun knurrer sikkert af ham. Åh, oh, der kom han, drengen. Op der, hun ham der. Så det er jo fint. Hun har det jo med fremmede hunden, ikke? Men når vi tager den her ligegyldighed, altså Bettina og jeg er jo helt nede i, hvis vi siger state of mind, og det er fra 0 til 10, eller fra 1 til 10, så er vi bare nede i 0. Vi er ligeglade. Vi gør ikke noget ved det. Altså, så søger hun ind til Bettina, og det er fint. Så søger hun trygheden der. Men det Bettina ikke gør, det er, at hun hverken anerkender hende, eller trøster hende, eller noget, der ligner noget. Det er fint, du kommer hen. Jeg behøver ikke at anerkende dig, for der er hun ikke endnu. Altså, hun er ikke der, hvor man kan tage hånden ned. Nu skal lige blive stående, Bettina, hvis det er, så hun lige kan få sin anerkendelse på den måde, men vi er ikke nede og rører ved hende og siger, åh, det er også godt, fordi det kan meget, meget hurtigt blive misforstået fra hende, på at man så trøster hende eller siger, bakker hende op, ikke? Og det skal man ikke, så Bettina står egentlig bare stille, egentlig bare er der, og Bertha siger egentlig, hvad fanden det der for noget mærkeligt noget, men det der er det fede, det er jo, Nilo er jo hamrende ligeglad, så siger hun, åh, hvis ikke du kan passe på mig, Bettina, så kommer jeg lige hen til Henrik, det er også meget fint, eller jeg går lige væk. Men der, hvor jeg gerne vil have det, det jeg gerne vil have ud af det her, det er, at hun faktisk, at hun har brystkasser. Hun viser faktisk, at fordi hun er 7,5-8 måneder gammel, ja, så er hun endelig kigge på en lille bulldog der, ikke? En betonfigur der, sådan en. Men det, jeg godt vil vise hende, det er, at fordi at jeg kan mærke på hende, at det er, at hun har det her... Hun tør egentlig godt. Altså, hun tør jo ikke, men modet har hun ikke. Men det ligger i hende. Det kan hun sagtens få, og hun siger også, jeg kan godt få det her, nå, hvis du siger, at det ikke er noget farligt, så er det jo ikke noget farligt, så er det jo det. Og prøv at her, vi har jo lang, gode 4 uger nu til at gå og træne alle de her forskellige ting. Hun skal også lære de 6 øvelser, så selvfølgelig skal hun det. Det var bare lige for at vise, at nogle gange, så skal man altså gøre ting til ingenting. Og det hjælper jo selvfølgelig også, når man har en hund som Nilo, som egentlig bare kan... Sige, jeg er sådan set lidt ligeglad med hende. Hun har ikke den store interesse. Og det gør det jo nemmere for hende at navigere i det, end en hund, der kom løbende hen til hende og siger, nå, hvad er du for en størrelse? Nu kommer han løbende ud her, kan jeg se. Og det kan hun også se. Hvordan der? Det var godt, dreng. Og så knurrer hun lige lidt af ham. Så viser jeg hende bare, at jeg også faktisk er venner med ham. Nilo, kom her. Det var godt skært. Det sidste står jeg lige og kæler. Så kan hun stå og kigge lidt på, at... Det er faktisk en af mine venner. Og jeg er også blevet venner med hende, eller omvendt, hun er også blevet venner med mig, så der er ikke det store i det. Men det vil sige, at jeg siger jo sådan set god for ham her, til hende der, og siger, at det er også min ven. Så er det jo ikke, fordi hun lige hopper på den og siger, nå okay, så er han også min ven. Nej, men hun får en følelse af, nå okay, så han er altså ikke farlig. Nej, det er han ikke. Så det er det. Det er jo bare en lille hyggevideo her til aften. Hun er jo langt fra i mål. Hun er også først lige kommet i går, ikke? Så hvad har hun fået taget der, skal jeg? Ja, kan ikke lige tage det? Er det noget mos? Er det mos? Nå, ja. Det er noget mos. Og det er jo faktisk også gode tegn, at hun er jo hverken skrækslagen eller noget som helst. Hun er i stand til at lave nogle andre ting, til trods for, at han sidder her og kigger på hende, ikke? Altså, så hun er jo slet ikke der, hvor hun ikke vil noget. Og det er jo rigtig fedt. Så... Vi skal nok komme rigtig langt med hende. Det blev rigtig fedt, når vi også skal ind i byen med hende, og vi har lært hende de her forskellige ting, at der hun skal gå pænt ved siden af os. Og du behøver ikke at hilse på alle hunde. Men hun skal nok lære at lege med nogle af dem. Bare vent. Jeg skal nok få hende til at synes, det er... Nu skal lige tjekke, hvad det er, hun spiser. Skal. Jeg skal nok få hende til også at lege med nogle af de mindre til at starte med. Ikke? Men det er... Husk på, da hun kom i går, så knurrede hun jo af hvad som helst, og alle hunde og alt muligt andet, og fordi det var, en af hendes store udfordringer. Ikke? Så det var bare lige en hyggeaften-video.